Jeg står her i dag med de to anfører fra Josefine fra Gudumholm og Signe fra Gistrup. Og jeg vil lige høre dem, hvordan de tror, det går i dag. Hvad siger du, Josefine fra Gudumholm? Jeg håber, det kommer til at gå godt. Har I godt hold? Altså, vi har nogle piger, der godt kan lide at spille fodbold. Så. Ja. I tabte jo 2-0 sidst til de samme her. Ja, det gjorde vi. Får I orange i dag? Det håber vi på. Men du også det, Signe? Altså, jeg håber det selvfølgelig på, at vi vinder, og det regner også stærkt, når vi gør. Okay. Tak skal I have. Tak for piger.